taget herned til Italien for at finde ud af, om de moderne elbiler kan være lige så sjove som de traditionelle benzinmotoriserede quattrobiler. Og for at finde ud af det, så får jeg assistance af Stig Plomqvist, rallylegende, som kører man for den, og bagefter får jeg assistance af en Audi-testkører, der skal køre man en tur af den. Og sandsynligheden for, at jeg bliver køresyrekastet op, er så stor. Hvad gør jeg for at se jer? For at finde ud af, om old school quattro og new school quattro er lige fede, eller om new school er federe, eller om old school er federe. Det er forbrugsjournalistik på et højt plan der. Nå, så sidder jeg her med Stig Plomqvist, og vi skal køre en rally stage i Sanremo-rallyet, som den her bil kørte tilbage i 80'erne. Og jeg ved ikke helt, jeg glæder mig, men også lidt shaky. Men 5 stunder, quattro pilostræk. Venter bare lige på, at italienerne får ryddet trafikken, så vi kan komme afsted. Og så han ved, hvad han laver, men er du galt, hvor bare det er intenst. Altså, wow. Hello again. Hello again, her. Yeah. Oh, cameras is on. Cameras is room. Mathias? Mathias. Mathias. Ja. Yeah. Det her, det er Mathias. Han skal køre mig samme rute, som Stig Plomqvist kørte mig i. Det her, det er i en Audi e-tron. GTRS, som er psykopat hurtig, og jeg regner egentlig med at komme til at få et gensyn med min morgenmad, fordi at det er alvor. Vi har det her tøj på. Det bliver alvor. Have you timed it compared to Stig's? The time is faster. Yes. With this car. Yes. But I think not so spectacular. Okay. Nå, så Mads siger, at det kommer til at gå hurtigere, men hvor meget hurtigere, det vil tiden vise. Tosset.
scenen fra Star Trek, hvor Enterprise laver den der pshu, lige præcis den her fartfornemmelse, man får. Så nu skal jeg lige kontrære mig lidt. Helt stille, helt roligt, når man ikke kører for vildt til. Der var den jo stadigvæk fuldstændig vanvittigt dramatisk. Den her bil vejer mere end 1000 kilo mere end S1'eren. Det er vildt, vildt, vildt. Så er vi turen ned igen. Men altså, morgenmaden er stadigvæk i maven. Det er jo fedt. Yes, it's very fast. Man bliver helt blown away af farten. Den er sindssygt hurtigt. Landskabet bevæger sig forbi i en vanvittig fart. Men totaloplevelsen er ikke så dramatisk som i S1'eren. Det er ligesom at se en krigsfilm i HD, hvor opløsningen er krystalklar, men uden lyd. I den anden, der sker så mange ting. Der er så meget drama, der er så mange vibrationer, der er lugten af benzin, der er lyden, som er fuldstændig vanvittig. Her er det en meget fed lyd, den her har, men det er meget sådan syntetisk. Så jeg tror, for den vilde oplevelse, man husker længe, der er det S1'eren, der er vildest. Men sådan rent klinisk, teknologisk fartoplevelse, der er den for sindssygt bil her. Total crazy. Thank you very much. Ja. Yeah. Pleasure. Det var intens og hurtigt. Men spørgsmålet er jo så, hvad er sjovest? Og der må jeg bare sige, ja, den er vild. Men den er ikke så vild som den her fuldstændig maniske 80'er øse. Men det er fordi, der er så meget drama i en rallybil fra 80'erne. Og der er ikke noget drama på samme måde i den her år. Det er bare fart. Det er meget fart. Men det er ikke dramatisk. Og for at jeg skal være sådan rigtig, rigtig, rigtig underholdt i køredynamisk underholdningsforstand, så vil jeg godt have lidt drama. Men derfor så er det stadigvæk fuldstændig vanvittigt. Så hurtigt som den der fyrskov skøjtede forbi mig på vej op af det der bjerg. Så begge oplevelser var super fede. Kæmpe klasse, at jeg lige kunne holde morgenmad i mig der, og hvis ikke I kunne se det, så skal jeg hilse jer at sige, at det var rigtig, rigtig tæt på. Jeg havde, stråleopkastet ind i den der e-tron GT. Nå, det er et par måneder siden, jeg var afsted, og da jeg sad og klippede videoen, der gik det faktisk op for mig, at der er lavet den her lille videobid, hvor vi ser Stig Blomqvist køre i den nye Audi GT RS på den samme strækning. Kunne godt tænke mig at se, hvordan rallylegenden gør det i den nye bil, og hvad han synes om den? Det kunne jeg godt, så jeg så filmen, og så tænkte jeg, at det kunne I måske også godt. Så det får I lige med. Bonusmateriale. Yeah! Welcome to Col di Torino. Welcome to San Romolo. This is where Quattro made history. The idea today is that I try the original Quattro, and then you drive the RS Citroen GT. I loved it. 37 years later, the technology has gone from here to there. How was it? Fantastic.